station, det er der, var den nok også i går. Ja. Hold da kæft, hvor er fedt. Ja, det er kanon. De fleste kører bare den anden vej der. Det er en, der har været på skiskole, det der. Kæft, er det fedt. Prøv at få liggestolen. Smil, Gert. Tak.